Hej Louise, jeg vil læse min nytårstale. Året 2020 var et godt og skidt år. Men 2021 bliver et særligt år, for der kommer vaccinen, den kommer i 2021. Men 2020 var et godt år, men man kunne ikke se sin ven, sin moster, se sin faster, sin brødre, sin mor og sin onkel. Selvom corona var her, var 2020 et godt år. Man kunne lege med 5-10 af sine venner og være sammen med nogen af sin familie. Det har været et hårdt år, men i foråret skulle folk til hjemmeundervisning. Mange har mistet sin bedstemor og sin bedstefar og oldemor, oldefar, medlemmer for familien. Så bliver man trist. Lærerne har arbejdet hårdt for en vaccine. Vaccinen kommer snart. Den kommer snart.